Do you feel like you don't speak enough Danish? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. I'm sorry. Undskyld. Undskyld. Don't worry. Det skal du ikke tænke på. Det skal du ikke tænke på. It's okay. Det er okay. Det er okay. Please? Bed om. Bed om. Please forgive me. Vær sød og tilgiv mig. Vær sød og tilgiv mig. I really appreciate it. Jeg sætter virkelig pris på det. Jeg sætter virkelig pris på det. Thank you. Tak. Tak. You're welcome. Velbekomme. Velbekomme. Make yourself at home. Lad som om du er hjemme. Lad som om du er hjemme. Hello. Goddag. Goddag. Good morning. Morgen. Morgen. Goodbye. Farvel. Farvel. Long time no see. Det er lang tid siden. Det er lang tid siden. Good evening. God aften. God aften. Sorry to keep you waiting. Undskyld, at jeg lod dig vente. Undskyld, at jeg lod dig vente. Wait a moment. Vær sød og vente et øjeblik. Vær sød og vente et øjeblik. Hello? Goddag. Goddag. Awesome. Fantastisk. Fantastisk. Delicious. Lækkert. Lækkert. I like it. Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. I don't like it. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. How are you? Hvordan går det? Hvordan går det? Really? Virkelig? Virkelig? Help. Hjælp. Hjælp. What time is it? Hvad er klokken? Hvad er klokken? I'm good. Det går godt. Det går godt. Nice to meet you. Rart at møde dig. Rart at møde dig. Slower, please. Langsommere, tak. Langsommere, tak. It's difficult. Det er svært. Det er svært. Once again, please. En gang til bed om. En gang til bed om. I don't understand. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. This is for you. Det er til dig. Det er til dig.
How have you been? Går det godt? Går det godt? What is it? Hvad er det? Hvad er det? Where are you from? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? How old are you? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? What's your phone number? Hvad er dit nummer? Hvad er dit nummer? It's true. Det er sandt. Det er sandt. I'm afraid I can't make it. Jeg er bange for, at jeg ikke kan nå det. Jeg er bange for, at jeg ikke kan nå det. I forgive you. Jeg tilgiver dig. Jeg tilgiver dig. Never mind. Det er lige meget. Det er lige meget. Good night. Godnat. Godnat. Good afternoon. God eftermiddag. God eftermiddag. How many people are there in your family? Hvor mange er der i din familie? Hvor mange er der i din familie? Bye bye. Hej hej. Hej hej. And you? Og dig? Og dig? I'm fine. Jeg har det fint. Jeg har det fint. Excuse me. Undskyld. Undskyld. Stop here, please. Stop her, tak. Stop her, tak. Just a minute, please. Et øjeblik, tak. Et øjeblik, tak. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.